Kunne du tænke dig at lære at redigere dine billeder fra, når du kommer hjem fra optagelsen, som ser sådan her ud, til det færdigredigerede resultat, som ser sådan her ud? Eller du kan også være et billede, som ser sådan her ud, til det her? Så er det her online Lightroom-kursus for begyndere noget for dig. Hej og velkommen til. Mit navn er Kim Skovsby. Jeg er fotograf, og jeg også underviser på Keypoint Photography Academy. Det er en 2-årig weekendspecieret fotografuddannelse, som ligger i Odense og i Måløv, nær Ballerup. Og jeg har i over 20 år undervist i foto, og ikke mindst også redigering, Photoshop, Lightroom osv. Og har været med helt fra begyndelsen. Jeg har lavet et online kursus, som jeg kalder Lightroom for begyndere. Og det tager udgangspunkt i, at hvis du vil lære at redigere dine billeder, enten du er helt ny i Lightroom eller forholdsvis ny, så kan det her være et rigtig fint kursus at komme i gang med. Det består af over 140 videoer, som tilsammen udgør over 10 timers undervisning. Og det er sådan, når man laver online undervisning i forhold til videoer, så kan man jo gennemgå materialet en del hurtigere, end man kan, hvis man gør det på et fysisk kursus. Når man arbejder på et fysisk kursus, så skal man jo sådan besvare spørgsmål, og når man sidder og arbejder med billederne, så skal man rundt lige at vise, og ting går lidt langsommere frem med ting osv. Hvorimod når det er online, så kan man hele tiden spole frem og tilbage, og så frem til det, man lige skal vide noget om. Det vil sige, at det er min erfaring gennem årene, at et kursus, som varer en time i videoform, Det tager cirka 5 timer at komme igennem, når man har siddet og øvet sig og trænet sig. Det vil sige, at det her det er et 10 timers kursus, så svarer det til et fysisk kursus på cirka 50 timers undervisning. Så det er halvanden uges undervisning i Lightroom. Og vi starter helt fra begyndelsen med at se på strukturen, hvordan får man organiseret sine filer. Og igen, jeg har set mange måder at organisere sine filer på igennem årene, og jeg har fundet ud af, at der er rigtig mange måder at gøre det på, og der er få gode måder. Og derfor så viser jeg det her kurs også de få gode måder, som man kan gøre det på, så man kan få en rigtig god struktur. Så handler det selvfølgelig også om at lære at redigere sine billeder flot, og bruge de forskellige værktøjer. Det handler om at komme til at arbejde effektivt, så man får et godt workflow og alle de her ting. Det skal jo gerne både være sjovt, og det skal også være skægt og kunne redigere sine billeder rigtig flot. Og så skal man selvfølgelig også til sidst kunne eksportere dem til det rigtige formål, så man kan bruge billederne til, og de præsenterer sig bedst muligt til de steder, man nu vil vise sine billeder. Igennem kurset, der viser jeg også over 40 forskellige genvejstaster, hvordan de virker, hvordan du kan arbejde med dem. Og det handler igen om det her workflow med at arbejde hurtigt med sine billeder. Så vil du lære at arbejde med Lightroom og komme godt fra start og komme til at arbejde i de filer, jeg sidder og arbejder med, så du ligesom kan prøve de teknikker, jeg viser på mine filer, og så kan du implementere det på dine egne filer, så kan du gøre det igennem kurset. Det vil sige, hvis du vil prøve at redigere billeder, som for at være ser sådan her ud, som jeg viser dig her, til et resultat, som ser sådan her ud, eller det her billede, hvor vi starter her, og redigere det herover. Ja, du kan se flere eksempler på de redigeringer og de billeder, vi kommer til at arbejde med igennem kurset, og se, hvor vi kommer fra og til, og så videre inde på hjemmesiden. Så vil du lære at arbejde med Adobe Lightroom Classic, og redigere dine billeder, få nogle struktur og så videre, så er det her kurs nok noget for dig. Så med det, tak fordi du så med, og så ses vi på kurset.